Det fede i naturen, det er, at man kan skabe sammenhold på ingen tid. Bare det, man går hen ad stien, kan skabe sammenhold, fordi man synger en sang eller kigger på, hvad man ser. Det er historie, så naturen er en måde at lave et samlingspunkt, hvor man kan skabe sammenhold på ingen tid. Og der er højt til loftet, så larmen er ikke et problem herude. Noget af det, der er rigtig fedt, det er, at der er plads til at lege. Der er plads til at udfolde sig for børnene. Det er fedt, at der er super meget plads til at rumme de børn, og det er fedt, at der er rigtig meget frihed, og man kan lave super mange forskellige ting med dem. Det giver rum til, at børnene de kan lave lige præcis, hvad de har lyst til. De kan løbe stærkt, de kan slås og få brændt noget energi af.